gang ChampCamp TV. I dag så skal jeg give jer lidt træningstips til, hvordan man træner som en champ. En hurtig lille workout, som man kan lave, som jeg nogle gange laver. Og det gør vi herinde i Siam på min hjemmebane. Og jeg håber, I er friske på at følge med og måske blive inspireret til selv at lave den her slags træning. High intensity bodybuilding, det kalder vi det. Kom. Men inden vi starter, så skal vi selvfølgelig huske at varme lidt op. Nu skal vi se på workouten. Det er en lille hurtig, sådan 20 minutters workout. Tre forskellige øvelser. Vi har 5 runder af det. Max effort bench press, altså så mange gentagelser du kan tage i bænkpres. Jeg har sat den på 80 kilo. Du kan sagtens tage 60, 40 kilo eller vælge en helt anden øvelse. Næste. Pull-ups. Strict pull-ups. Ikke noget med at kippe. Hiv dig op i baren så mange gange du kan. Ellers du kan tage en elastik, hvis du har brug for det, eller lave ring rows. Sidste her er assaultbiken, det er den, der bliver den grimme. Det er så mange kalorier, du kan få forbrændt på 60 sekunder. Når du har lavet de her tre ting, så har du 2 minutters pause. Og så gør du det igen 5 gange. Det skal nok blive rigtig klamt. Let's go. Let's go. Så er der assaultbiken til sidst. Okay, let's go. Er vi okay? Så vi har været. Okay. Det var 5 runder af det her. Det tog 20 minutter. Lige knapt. Og jeg er totalt brugt nu. Hvis I kunne tænke at lave den her workout, men I synes, den er måske for svær, så ned i kommentarfeltet. Så skal jeg nok lave en workout til jer, som I kan prøve selv. Jeg håber, I kunne lide videoen. Subscribe til kanalen, der kommer flere fede film. Vi laver alt muligt skørt, men også træningstips og sådan noget, så tag og sig det til dine venner, subscribe, og så giv filmen en like. Det var alt herfra. Jeg lægger mig ud og dør nu. Bam! Er du helt død, eller hvad? Ej, jeg skulle lige have luft, ikke? Det var fucking hårdt, mand. Ej. Men godt, 20 minutter, hvor man kan blive så smadret, ikke? Det er helt vildt. Du burde lære det næste gang, Jonas. Jeg tror ikke. Ej, mand, nå. Jeg er frisk nok. Jeg er frisk nok. Jeg er frisk nok. Dish.